Hej, jeg hedder Tine. Jeg er Lenas veninde. Lena og jeg, vi har kendt hinanden i 25 år. Hvis jeg skal sige lidt om Lena, så det første, der falder mig ind, er, at Lena, hun er et fantastisk livsstykke. Lena, hun rummer rigtig meget empati og kærlighed til andre mennesker. Jeg vil ønske hende alt muligt held og lykke her i dag. Og så vil jeg sende en masse energi og kærlige tanker herfra. Hej hej. Mor har lært mig at lave god mad. Mor giver os altid tid til at lave lektier med os. Hej, mit navn det er Birgit, og jeg er den glade mor til Lena, som har søgt stilling ved jer. I fortryder, hvis I ikke tager hende. Oven i det, så er hun en meget glad og smilende pige, og er altid med på en griner. Hej hej. Mor giver os altid tid til at spille fodbold med os. Ja, hun gør. Mor har altid en dårlig hårdag. Lena har forstand på god musik. Giv det job til mor. Giv det job til mor. Nu. Mor. Giv det job til mor. Giv det job til mor.